Ja, så velkommen til endnu en video på den her kanal. Ja, super akavet. Men ja, vi er 3 drenge, der er 3 mongoler i Sørhavn. Så nu vil vi lege Jackass. Klar? Fuld fart på noget! Dumb ways to die. Ja, men lige en ting til. Vi filmer lige nu på vores skole. Så hvis der på et tidspunkt kommer en lærer ind og siger, hvad fanden laver I? Så vil vi alle sammen flække og grine. Ja, det er den her dør, der lige bliver, ikke? Jeg tror faktisk, at man har overhovedet filmet på skolen. Jamen, det gør vi nu. Nå ja, og så nu hvor vi alle sammen er fysiske mongoler, så vil jeg ikke gøre noget, der er rigtig mongolisk. Nu er det din tur. Bare stop. Prank. Jeg skal lige...